Ja, og så er vi nået dertil i programmet, hvor at, jeg gerne vil byde velkommen til forfatter og debattør og meget andet, Knud Romer, som har været så venlig at sige ja til at komme i aften. Så velkommen til dig, Knud. Tak. Ja. Synes du også? Altså, det er jo lidt, jeg sidder i klemme mellem de der to superakademikere der, og jeg havde jo egentlig tænkt mig sådan at udgyde mig om, hvad historier er for noget, men jeg ved ikke rigtigt, jeg tror, jeg ville synke i jorden. Men jeg kan da huske 80'erne, da jeg gik på universitetet, der var historien jo forbi. Den store historie var død, ikke også? Ikke? Og der fandtes kun sådan en statisk sampling af fortidens udtryk, hvis udtrykskarakter man pludselig kunne se. Før der troede man bare, at det var en kvinde, men nu kunne man se, at hun var et offer for sådan nogle sociale, stereotype rolleudtryk, der producerede de her kvindeforestillinger, ikke sandt? Men jeg var jo meget sådan naturvidenskabeligt interesseret, og derfor synes jeg jo ikke, at historien var forbi, fordi altså, evolutionsteorien er en ret omfattende stor historie. Selvfølgelig er hele død. Det er ikke sådan, at vi går mod et mål, hvor vi ender med sådan fornuftens selvindsigt og selv, en totale selvbevidsthed. Og vi har heller ikke sådan nogle de her undergangshistorier, som sådan morfologisk går alting af helvede til. Det var jo frygteligt efter 2. verdenskrig, fordi lige pludselig så gik det ikke af helvede til. Fortiden var sket, og det var jo frygteligt. Så alt det der, det er jo forbi med den store rorgænger der. Ikke? Men den store historie er jo ikke forbi evolutionsteorien, ikke? Udviklingslæren. Så er der The Big Bang, altså nu er det selvfølgelig lidt provokerende at sige en kirke, men for mig der er Big Bang altså the greatest story ever told, ikke sandt? Ikke? Og når man graver tilbage der i den der Planck-epoken, så der er man jo virkelig nogle milliarder år tilbage i fortiden, men det er sikkert også bare fortidsbrug af en eller anden karakter. Det som jeg synes er enig i, det er netop det, at historier, og det er jo det, som sikkert derfor er inviteret, det er, at det er historier. Det er ikke fortiden, historien, kulturen. Altså sådan nogle kulturkanerne, det er jo sådan set bare sådan, nogle ministre, der laver sig en politistav, som de kan slå folk oven i hovedet med. Med forestilling om sådan en etnisk, ren dansk enhedskultur. Og så kan man ligesom måle afvigelsen, hvor meget man afviger fra den der enhedskultur. Og den der enhedskultur, det er eddermame noget af en historiekonstruktion og forestilling om Danmark som noget, der går mere end hvad, et par hundrede år tilbage i tiden eller sådan noget. Så var vi jo ikke Danmark, så var vi Norge, så var vi i Sverige, så var vi i Tyskland. Vi var faktisk et multikulturelt samfund. 30-40% af de ord, jeg bruger, det er tyske ord. Man kan jo ikke, altså du har ikke fejret jul, uden at hov, ikke, der var det juletræ der. Ikke, altså det er også tysk, ikke, med lys på. Ikke? Hvorfor er der lys? Jamen, det var Lehmann, der lige pludselig puttede lys på hen i Kronprinsessegade. Nej, det kan da ikke være sandt. Ej, men Weisse, han er der på i kulturkanonen. Ja, det kan godt være, men det er en tysk komponist. Ikke? Og så ligesom Lars von Trier. Hurra for Lars von Trier. Ja, det er da meget godt, men uden von Stroheim havde han altså ikke kaldt sig von. Og uden at regne at være Fassbinder, havde han altså ikke lavet sin film sådan helt sådan, som de ser ud nu. Og det er jo ligesom lidt ærgerligt, ikke? Fordi Danmark er jo sådan set Nordtyskland, ikke? Eller Sydsverige. Hvis en svensker og en tysker får børn, så bliver det til en dansker. Når jeg siger det her, så er det selvfølgelig, fordi hvad skal man bruge historie til? Og det, man skal bruge historie til, det er jo blandt andet at vide, hvem man er. Ikke? Og hvis man ikke kender historien, så ved man ikke, hvem man er. Og det komiske er, at så kan folk også bilde dig ind, hvem du er. De kan faktisk bilde dig hvad som helst ind, hvis du ikke har tjek på, hvad historie er for noget, hvordan den bliver konstrueret, hvis interesser den tjener, og hvor kompleks historien, og hvor mange historier der er. Jeg tvinger altid folk til at synge, det er så kønt, det er så dejligt, når jeg får lov til at vælge en sang i højskolesangbogen, fordi der er ingen, der kan synge den, for den er på sønderjysk. Og det er jo fantastisk at se, at danskere ikke kunne synge deres egen modersmål, fordi Danmark er ikke en kultur. Der er jo masser af regionale, der er dialekter. Det er så sammensat. Og netop den der, det som Bernhard går op imod, den der forestilling om den autoritære historie, historien, fortiden, drop den. Det, som er så behageligt ved historien, det er ikke kun, at man ligesom ved, hvem man er, at man kan forholde sig kritisk over for samtiden, at man også kan kigge tilbage. Lige i øjeblikket, der har vi jubilæumet med de hvide busser, for eksempel. Ikke? Og vi har jo flygtninge i øjeblikket. Ikke? Og så tænker man pludselig, hov, der er jo en historie, vi fortæller os om os selv. Opa var kein Nazi. Det kan godt være, men danskerne kan også skrive den der, min bedstefar var ikke nogen gulaschbaron.
Ikke? Fordi hvad er danskere? I øjeblikket har vi det jo sådan, at vi tror, vi er de uskyldige. Og fordi vi er de uskyldige, så behøver vi ikke gøre noget. Så kan Løkke tage ned til Merkel og sige til Merkel, som har sagt, at vi tager mellem 800.000 og 1,5 million flygtninge. Så siger han, vi tager 100. Nå, jamen, tak. Ikke? Og så kommer han så hjem og siger, at vi skal se at lære noget mere tysk. Ja, det får han ikke brug for, fordi der er ingen, der tager telefonen, hvis han ringer. Ikke? Men det er jo fordi, at han ligesom bygger på den her med, at tyskerne er skyldige. Der er sgu ikke nogen af dem, der føler sig skyldige mere. De gør det, fordi de har en anden opdragelse og har et pacifistisk, demokratisk samfund, der bygger på nogle humanistiske idealer, som vi kunne lære noget af. Fordi danskerne, det er bare nogle grådige købmænd. Og det har vi altid været. Det var den måde, vi sneg os uden om 1. verdenskrig på. Det var den måde, vi sneg os uden om 2. verdenskrig på. Det er den måde, vi har sneget os uden om det hele tiden. Er det sådan noget med, hvad kan jeg få for det? Ikke? Og hvordan kan jeg undgå på nogen som helst måde at engagere mig og egentlig være sådan lidt uegennyttigt? Ikke? Nej, rav til sig, og så spærer de andre ude. Det er ligesom efter 1864. Det sjove er, når jeg har set filmen 1864, den tv-serie, så kan man jo pludselig se, hvad historien er for noget. Jeg har ventet på den film hele mit liv, som det tyskersvin, jeg er. Fordi omsider. Når gik I krig med Preussen, dårlig idé, ikke også? Ikke? Når tabte I, sikke en overraskelse. Når så vendte I verden ryggen og blev til sådan en nation af indretningsarkitekter, ja, der kan man bare se, ikke? Ja, pH-lamper og sofaer og sådan noget, ikke? Og det er ligesom det gør mig så glad, ikke? Så jeg behøver jo ikke længere at skrive den roman, jeg havde overvejet at skrive, for ligesom at skrive den en gang til. Fordi historiebrug, altså 2. verdenskrig, når Anders Fogh, han ligesom gør sig de der forestillinger om samarbejdspolitik og sådan noget. Jeg er ganske udmærket, hvornår begyndte vi ligesom at gå i krig. Det var i 43 efter Stalingrad, ikke? Hvor vi godt kunne se, hvordan krigslykken vendte. Ikke også, ikke? Inden da, der blev der faktisk ikke affyret et skud nede på Lolland Falster. Altså, ikke et. Det er meget godt klaret. 3 års besættelse uden et skud. Og de der stakkels tyske soldater, hvad fanden skulle de bruge al deres ammunition til? Så det, de gjorde, det er, at de fik smuglet spiritus i ammunitionskasserne fra Hamborg op til Vordingborg Kaserne. Og der sad de og drak sig skide fuld. Men det fede ved det er, at alle modstandskæmperne nede i Nykøbing Falster, hvor jeg kommer fra, og jeg dyrker jo i øjeblikket, som I kan høre, aktiv historiebrug, og benytter mig af fortiden. Ja, hvad gjorde de? Hvad gjorde heltene? Ja, de købte de tyske soldater spiritus på det sorte marked til overpris. Og så kom Lars Friedrich Freiherr von Bockhorn, fordi hele den tyske ridderadel var sendt til Danmark, fordi det var letste namenstrækker. Da der kun var én tilbage af en slægt, blev de trukket tilbage fra fronten, og så blev de sendt til smørfronten i Danmark. Han tog så en gang om måneden ud med sin store sådan, bum, bum, bil der, og kørte han ned til Nykøbing, og så åbnede han døren, og så løb cheferen hele Nykøbing rundt og snusede. Og så løb den tilbage. Og så gik Lars Friedrich Bockhorn uden eskorte, ubevæbnet med sin chefer rundt gennem hele Nykøbing, og så indkasserede han pengene for spiritusen. Ikke? Men altså, der er jo ingen grund til at fortælle den historie, fordi nu, jeg tror, at vi er kommet dertil, hvor tyskerne godt må findes i Danmark. Hvad hedder det? Når jeg er blevet inviteret her, så er det jo sikkert, fordi at jeg gør meget brug af fortid. Eller fortiden er sådan set den skygge, jeg lever i, eller den krypt, jeg er spærret inden i. Men også fordi, at min historie ikke måtte blive fortalt. Og der skal man være mindretal for at vide, hvordan det er ikke at få lov til at vælge sin egen identitet, og ikke få lov til at aktualisere sin egen historie, for det kan man ikke, fordi den kræver en sammenhæng. Og hvis sammenhængen ikke eksisterer der, så kan du slet ikke fortælle historien. Den er ugyldig, den findes ikke. Og det er ligesom at blive fuldstændig udraderet og forsvinde, det at man ikke har taleret, ikke får lov til at aktualisere sin egen historie. Hvem er jeg? Hvor kommer jeg fra? Hvad skete der? Hvem er vi? Og sådan noget. Det er det værste, der kan ske. Jeg kommer fra en familie, der går langt, langt tilbage i tiden, og det vil sige, at da min mor kom til Nykøbing, der havde de mistet alt i godset over i Østtyskland, i Klein Wandsleben. Gammel, gammel gods. Men hun havde fået lov til af den østtyske regime at tage godsets møbler og malerier og tæpper og vin. Og sådan. Nej, vinen gav hun til SED, og den var blevet rystet, så de sad og skålede i sur hvidvin for det her. Men det fik hun lov til at tage med til Vesten, så da hun giftede sig med min far i 1950, der fyldte hun hele vores lille murermestervilla nede på Prins Dillussensgade med et gods. Så det så altså ud som om, at man så alting gennem forstørrelsesglas. Ikke? Og der lå så de her persiske tæpper, og der var sådan tyske ekspressionister på væggen, og der var Meissner porcelæn, og alt var spækket til randen med historie.
Og det frygtelige er jo, at da min mor dør, der dør min tyske barndom. Der dør hendes familie. Der dør historien. Og grunden til, at der er så meget vidnesbyrd litteratur i det 20. århundrede, det er fordi, der har været mange mennesker, der har befundet sig i den åndssvage situation, at man er det sidste vidne. Og det er det sidste vidnes pligt at afgive vidnesbyrd og give historien videre, for ellers er den væk for altid. Så derfor så skal man aflevere vidnesbyrd, og give, det er derfor, jeg elsker faktisk jødisk kultur, fordi det er meget sådan mundtlig overleveret historie, generation efter generation, der også så føler sig indlejret i en historie. Noget af det, jeg hader mest ved det demente samfund, det er, at man ikke føler sig indlejret i en større sammenhæng. I kunsthistorien, i musikhistorien, i litteraturhistorien, i filosofien, at man ikke på en eller anden måde at bære det med sig og ligesom plukker frugten af menneskehedens historie, og så ligesom er blevet taget i hånden og ført ind i de her historier. Fordi det, som historier også kan, det er jo først og fremmest, at de laver en dramatisk forhøjet oplevelse af betydningsfuldhed. Fordi tro mig, venner, tiden går ikke fremad. Og den er ikke centralt fokuseret mod et fjernt mål, hvor vi lige pludselig føler, nu betyder det noget. Ej, også følelserne kommer i sving, det bliver meget dramatisk. Alt på et kort, ikke? Alt og intet, liv og død og sådan noget. Jamen sådan er det jo ikke. Livet foregår jo sådan her, ikke? Dykke. Der er jo ikke, det er jo noget, vi laver. Men det at føle sig indlejret i sådan et forløb, hvor man ligesom bliver til et udtryk, der peger på en eller anden fjern betydningsfuld i det hinsides, det er jo ligesom den fede oplevelse af at være betydningsfuld, og det er vi ikke. Der er ingen af os, der betyder noget som helst. Tro mig, det ved jeg af egen erfaring. Hvad hedder det? Men jeg har jo så skete der jo det, at da min mor døde, der døde alt, og der havde jeg kun ét tilbage at gøre. Det, som jeg har forberedt mig på hele mit liv, nemlig at tage fortiden og historien på mig og aflægge vidnesbyrd og skrive den her roman, som i øvrigt, hvis du kigger efter, består af ting og ruiner for det meste af det. Ikke? Jeg elsker jo, jeg har også læst Walter Benjamin, ikke? Og jeg elsker jo hans engel, der ligesom, hvor han fortæller, at der udgår en storm fra paradis, som historiens engel ikke kan komme op imod. Så det, som vi ser som fremskridt, det ser han som en katastrofe af ødelæggelser og ruiner. Ikke sandt? Så det er jo lidt også med ens blikvinkel. Jeg ser også tingene som en katastrofe og ruiner, fordi da min mor dør, prøver jeg at redde hendes historie. Det er så et. Da jeg så kommer hjem med den her roman, jeg ligesom har levet for hele mit liv, og siger, se far, det lykkedes, jeg fik skrevet mors historie, så siger han, og hvem er du? For han var blevet dement. Og jeg siger, jeg fik det gyldne lavbær. Hvem Laudrup? Nej! Og der oplevede jeg så det demente samfund, hvordan det er. Og det er, at alt, hvad der skete i løbet af dagen, er irrelevant og forsvinder, for jeg kan ikke dele det med min far. Det var ligesom at kigge på verden gennem et vindue med sørgerand. Alt forsvinder. Det forsvinder. Der er ingen hukommelse, du bliver menig, og man forsvinder med ham. Det er ligesom at kigge en kat i øjnene. Den er skide ligeglad med en. Hvis man ikke kan gøre sig gældende over for et andet levevæsen, så går man jo selv i opløsning. Ikke? Så der går man i opløsning hver dag, og alting forsvinder. Til sidst en lang historie. Han bliver simpelthen udraderet. Han må ud af hjemmet på plejehjem, hvor han sidder helt alene til sidst. Jeg kører op og ned ad Sydmotorvejen for at holde fast i ham. Holde fast i vores historie. Prøv at minde ham om, hvem vi er. Da han så dør, altså, der står jeg så alene med det her hus, som jeg er vokset op i. Den her krypt af ting. Og jeg kan ikke få mig selv til, hvad skal jeg gøre med den, så jeg lader det stå i et år. Jeg har ikke så stor, jeg er ene barn, og jeg er ikke særlig praktisk anlagt. Fordi da jeg kommer efter et år, så kommer jeg jo til en katastrofe. Fordi hele lortet er groet til, blåregnen, hækken, det er fuldstændig et vildnis, ligesom i Grimms eventyr. Da jeg vil åbne hoveddøren, kan jeg ikke åbne den. Hvorfor kan jeg ikke åbne den? Ja, fordi der er fyldt med tilbudsaviser og rudekuverter fra kommunen. Ligesom sådan en snedrive af tid, der ligesom har hobet sig op. Og jeg kan kigge ind på den lyseblå og den hvide duer, der er på tapetet. Jeg kan pludselig se, ej, det er min morfar, det er jo deres kærlighedstapet. Og der hænger min fars frakke og hans stok og hans bløde hat. Jamen, hvad skal jeg gøre med den bløde hat? Hvad skal jeg gøre med den? Skal jeg smide den ud? Og så lige med leve i mindet om den ting, der forsvandt. Hvad med hans stok? Hvad med hans frakke? Da jeg kommer ind og åbner døren til dagligstuen, ja, så er tæppet levende og sort, for det består af myrer. Og alting er vævet ind i spindelvæv, fordi de kan jo leve af de her flyvemyrer.
Så det er fuldstændig grotesk. Det er et spøgelseshus. Og det var der, hvor vi fejrede jul og fødselsdag år efter år i 45 år. Og så går jeg rundt, ikke? Jeg kender hvert knirk, ikke? Det er fyldt med alle de her malerier og tæpper og porcelæn, det knirk ind gennem gangen, kigger ind i soveværelset, ikke? Og der står stadigvæk deres hjemmesko foran påklædningsspejlet. Men påklædningsspejlet er tomt. Så tager jeg sengetæppet væk. Der ligger min mors perlekæde, så min far har sovet ved siden af min mors perlekæde de sidste 5 år. Da jeg åbner natbordskuffen, så kommer duften af hende ud fra hendes parfume. Da jeg åbner hendes smykkeskrin, ja, hvad ligger der? Der ligger mine mælketænder. Jeg går ned i kælderen, ikke også? Ikke? Det hele myrer, er alt pusset, det smuldrer væk. Hvad skal jeg med det? Hvad skal jeg med alle de ting? Hvad hedder det? Så går jeg ned der, til, i det sidste gemme nede i fyrkælderen, der ligger der forseglet i noget plastik, deres kærlighedsbreve. Hundredvis af breve fra mor og far og far og mor. Og hvad skal jeg med det? Hvad skal jeg gøre? Ja, det eneste, jeg kan gøre, det er det samme som forbryderne. At jeg må tage en stor container, og så må jeg simpelthen gå i gang med at smide min fars underbukser ud, hans strømper, hans sko. Men det kan man jo ikke. Og de har jo gemt, de kommer jo fra den generation, hvor det var helt vildt, når man fik et brev. Eller det var helt vildt, når man fik en gave fra Hilschen til Knud. De havde gemt alle de små gaveting, der står på julegaverne. Hver eneste af dem. De havde aldrig smidt noget ud. Jeg fandt alle mine stilehæfter, det hele, de havde gemt det hele. Hvorfor skal jeg med det? Det mest kostbare af det hele, bortset fra, at det selvfølgelig var nogle meget, meget fine ting, som var for min. Der var stamtræer, og der var dagbøger, fotografier. Der er alene 4 kæmpe bind med fotografier fra skyttegravene fra 1. verdenskrig fra min morfar. Hvad skal jeg med det? Jeg bliver sindssyg. Jeg smider ud, og for en forfatter at smide bøger ud, det er altså, ikke? Altså bøger smider man bare ikke ud. Ikke? Og til sidst, altså, så må jeg jo ligesom tage med mig, hvad jeg kan. Og det er jo absurd. Jeg fylder en 3x34 på størrelse med sådan en tuborvogn. Og jeg har 120 kvadratmeter i København. Og så indretter, så kommer tæpperne op, og malerierne, og skænken, og bordet, og Meissner-porcelænet, og Villerøven Bock mig her, og Max Pechstein på væggen, og Magnus Teller på væggen, og lille Kirchner endda på væggen, ikke? Og mor op, og far op, og mormor op, og der ligger paradistræet, som jeg voksede op på, da jeg var lille, det her smukke, smukke tæppe, og min kone, hun sidder der, og kan ikke få vejret. Hun vil blive kvalt af fortid. Og jeg hænger fast i den. Den roman, jeg er i gang med at skrive, det er den samme, som jeg skrev sidst. Det er bare lige så god, ikke? Altså, og jeg prøver for tvivl at komme videre. Jeg har skrevet noget i nutid, som handler om, at far er dement. Spændende, Knud, ikke? Hvad hedder det? Og hvad sker der så? Jeg putter det ned i kælderen. Og hvad sker der så? Ja, så sker der det der, ikke? Nemlig, der kommer skybrud. Der kan jeg huske, at der kom skybrud i Danmark lige pludselig, da vi fandt ud af, global opvarmning og sådan noget. Ikke? Hvor det, jeg kan huske, at jeg sad sådan, og det sagde klank, klank, klank på vinduet. Og tænkte, nej, hvor hyggeligt. Ikke? Og gik ud og satte te over, og sad sådan og tændte stearinlys. Og tænkte, skal man tage en Rilke-bog? Får det med frylingsregen? Auf einmal wird im Park, auf einmal ist im Park, aus allem grün, bla bla bla. Og hvad hedder det? Og så på et tidspunkt, så blev det for meget, ikke? Så regner det for meget, og så tænker jeg, det er ikke. Det her, det er Noras ark, det er ikke. Og så gik jeg ned i kælderen, og så stod der 1 liter vand. Og så lå min mor og min far og min familie og hele historien og flød. Og jeg kunne se, blikket svømme ud. Jeg kunne se ansigterne forsvinde i vandet. Og jeg skreg, og jeg skreg, og jeg skreg. Jeg måtte ikke gå derned, for der var elektricitet. Jeg ville skide på det. Jeg famlede rundt i det der vand og slæbte det op og lagde det, og hvad skal man gøre med det? Og så samlede jeg, hvad der var tilbage i den anden kælder, og så kom der skybrud igen næste år. Og så løb jeg igen rundt og fortvivlede samlet. Jeg kunne se det sidste brev, min mors forlovede skrev fra fængslet, inden han blev henrettet af nazisterne. Heimlich, vernichten, som der stod. Ja, nu var det øde. Det, som jeg havde gemt. Mine mest kostbare ting. Alt væk. Udslettet. Udvisket. I tidens syndflod.
Og sådan vil det jo så gå med os alle sammen, hvis Bernhard og ikke tager sig af os. Så nu er jeg faktisk blevet historieløs. Ikke? Og der, jeg ved ikke, jeg har ikke noget svar på de der ting. Men jeg skriver kun om ting. Fordi det, der sker, det er, at når ens forældre dør, så bliver de til ting. De har ingen fødder, men de har hjemmesko. De har ingen fingre, men de har ringe. Ikke sådan? Så jeg klamrer mig til det, og nu skriver jeg kun historier om ting. Jeg ved ikke, hvordan det skal gå. Men det er jo sådan allegori, jo, ikke? Ja. Hvad hedder det? En syndflod, der vasker os væk. Tillykke med det historieløse samfund. Tak. Mange tak for det, Knud.